Vlog. Hej alle sammen, hjertelig velkommen til den her vlog. Nu er vi kommet godt herover, og vi er officielt på vores første del af vores roadtrip. Vi er på vej til Ford i Lord Dale. Mor, hun vil gerne ud og bade med sådan nogle krokodiller, men det skal vi ikke. Nej, jeg vil ikke kunne bade, hvor se dem. Vil du gå ud på sådan et stykke bræt? Er det derude? Bare lidt sø. Jeg troede, det var der lige var gode dealer. Men vi skal til Ford Lord. Ja, der er mange palmer herovre, Marie-Vian. Vi kører på en highway. Og det er lige nøjagtigt, som man tænker, det er. Og vi har fået sådan en mega giant car. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det her. Bare Julie, vi sidder sådan her, og så har vi alle vores ting her bag. Og så er der sådan vores forældre sidder heroppe. Det er mega nice, vi kan opleve os på telefon og alt muligt. Og vi har internet, fordi vi har 3 like home, så det er mega nice. Vi har far ikke. Far har det ikke. Men det har vi, og det er mega fedt. Men jeg vil tjekke ind, når der sker noget mega spændende. Ja, vi er så lige ankommet til Walmart. Ja, og det er så det noget af det, jeg har hørt om de sidste 4 år, som jeg gerne har ville prøve at komme ind i. Og det er jo sådan set bare supermarkedet, men der skal vi lige ind nu, så jeg prøver lige. Og, altså, det er en lille YouTube-drøm, der går i. Vi har også lige set et skilt til Target. Så ja, det er det skal vi. Det gør vi, stikker også. Ja, det. Vi tager det bare tjede. Det er helt. Yay, vi har lige været i Walmart, så nu skal vi herhen i det her sådan et outlet. Halløj. Forever 21, Jule. Oh my god. Hvor fanden hvor står det hen? Hvor du har gode øjne. Hvad sker der? Jeg kan ikke engang se det sådan. Jeg har ikke engang briller på. Jeg tror, der står Forever 21. Jeg kan se, det står 21. I min taske. Jeg har solbriller på lige nu, jo. Man kan ikke have to. Det er Anne Laxholm. Men hvad hedder, vi skal ind til det her nu, og det skulle være. Hvad hedder hun så? Britt Bendixen. Same. Nej, det er ikke det samme. Okay. Ja, jeg ved det godt. Far, han er mega træt. Han magter ikke, at vi skal hygge os i dag. Jeg har ikke sovet i et år. Prøv lige. Ej, der er en fisk. Jeg skal altså lige på det. En fisk? Yeah. Ja. Yes. Ja. Hvad er nu det der? Hej, Eon. Hvor den cute. Vi sidder lige nu i bilen uden far, fordi at han er træt af shop, og han er træt, og han er jetlagget og sådan noget. Så vi har lige fundet ud af, at det hotel, vi er på nu her, som ligger i Fort Lauderdale, det ligger tæt på alt muligt. Det ligger tæt på en drive-in Starbucks, som vi lige skal hen til først, og det ligger tæt på en Target, som vi også lige skal hen til. Og det er sådan to ting, jeg har glædet mig sygt meget til at opleve. Og så ligger det tæt på en Mercy. Hvor er nøglen? Hov, det ved jeg ikke. Den er her. Jeg brugte den. Yes. Ja, den er her. Rolig. Men vi kører nu, så det bliver nice. Tøsetur. Vores hotel, det er det der lige derinde. Og vi bor lige sådan en pharmacy. Og vi bor lige sådan en Starbucks. Turn right after the Walgreens. Der er ikke særlig langt derhen. Der står 1,2 mile. Turn right in one. Oh, mor, hun er mega sej. Yeah. Ej, nu holder du fandme fast, mor, lad være. Hold du kæft. Ja, det kan jeg ikke. Prøv lige at se, hvor pænt der er her. American-ish. Italian restaurant. Prøv lige at se det der, den der bygning. Der er Subways overall, by the way. Domino's, det har jeg også hørt om. Tight to go. Domino's, det er pizza, det tror jeg. Hvad hedder det? Donuts noget, ja. Det er Dunkin' Donuts. Det har vi altså også fået i Danmark nogle steder. Det er fordi, man må dreje til højre. Selvom der er rødt. Selvom der er rødt, og det er lidt nyt. The Walgreens. Var det det? Nej. In 1 mile, turn right on North Federal Highway. Nu kommer vi bare ud over det flotteste vand. Prøv lige, det skal du lige filme. Okay. Når vi kommer op på broen, det var der, hvor der var de der hyggelige. Der hvor de boede, det var sådan fuldstændig. Jeg kan også godt filme det herovre. Jeg tror også, det er herovre. Tror du det? Var det det? Nu kommer det. Når du får det ikke med, kan jeg se. Jamen, det er lidt svært, men dernede, der bor folk sådan langs. Nu holder du lige øje der, mor. Ja, ja. En hyggelig lille bro. Yes,
Yes, yes, yes. Hvad? Det er bare lige fest. Ja. Har du låst bilen? Pas på, der er en, der skal bakke ud der, Jule. Så vi går lige herud omkring. Okay. Target! Det er nice. Det kan godt være, at vi har lidt udvalg af frysepizza, ikke også? Men... Morning, hedder det. Det er tirsdag, og klokken er 8, eller 8:30, eller sådan noget. Klokken er mega tidligt. Klokken er 8:45, og vi vågnede klokken 7 i dag. Meget tidligt, men vi faldt alle sammen i søvn klokken 7:30 i går, så måske er det også noget med det, jeg gør. Vi er lige nu i en pharmacy, hvor mor hun er helt opslugt af, at der er sådan nogle piller her. Er de ikke flotte? Jo. Og jeg har fundet min yndlingsconcealer i foundation. Jeg er mega glad, så den skal jeg prøve. Og så har jeg fundet de her Revlon, som jeg har hørt Tati snakke om, som hun har givet et review på, og de var rigtig gode. Og de har ikke lige nogen nude, hvilket er lidt træls. Og så købte jeg den der bare lige fordi, eller så skal jeg have den der bare fordi, den, jeg mangler sådan en sådan sjov pincet. Så. Ja. Og vi skal i Macy's i dag, og der er snart ikke mere strøm på mit kamera. Shit. Pisse, det skal vi have ordnet. Ja, den blinker. Hvad for piller skal jeg tage? Du har tre dernede i forvejen. Jamen det er jo, det er jo forskellige. Det er jo for at kombinere, så at... Så bare kan man cut. Man kan overhovedet ikke få noget, der ligner det der i Danmark. Nej. I Højkøb? Er du sindssyg? Ej, altså, jeg ligner jo sådan en narkoman. Hallo. Hvad det hedder? Det her er det næste dag. I går filmede ikke sådan skide meget, fordi jeg havde lyst om mit kamera, men jeg havde fået det opladt. Og vi skal videre til Orlando nu her, så vi er ved at pakke sammen på det her hotelværelse. Og sig farvel til den her udsigt. Hej hej. Og Starbucks lige derovre, det håber jeg også, der er. Ved det næste sted, der er i hvert fald tæt på. Og der er 3,5 times køretur. Fedt! Så det glæder vi os til. Hej! Se, hvad vi lige har givet en nød. Ja, jeg får en lille nød. Nød. Det er en æren. Er det godt, Chip? Hvor er Chip? Jeg tror, de lever meget alene, mor. Det tror jeg faktisk. Jeg tror, det der det er sjovt. Nå. Lige nu, der sidder mig og far uden for et shopping mall, som hedder The Galleria, og venter på mor Jule, fordi at de kører rundt lige nu og leder efter Julianes Marc Jacobs taske, som hun forhåbentlig har glemt på et af de steder, hvor de leder. Hun mener, hun havde lagt den i midten af bilen. Der er den ikke. Vi har sidst set den i går. Og det er lidt irriterende. Eller det er ikke lidt irriterende. Er de ikke lige der, far? Eller hvad? Er det ikke lige der? Eller hvad? Det er ikke dem, der kører derovre? Nå, det ligner dem. Nå, men vi sidder nemlig og venter på dem lige nu. Fordi vi har været inde lige, at far han skulle købe noget inde i Apple, som han så der ikke lige var muligt at købe ind alligevel, fordi at det var noget med noget sprog og sådan noget. Men ja, der er skide varmt. Og det var bare lige en lille update for anden gang. Det sker alt for tit, at jeg glemmer at trykke på record. Men vi skal videre til Orlando, så snart de kommer tilbage. Jeg har lige købt de her mini pølsehorn. For det her. De er cute. Cute. Hej alle sammen. Det er en lille smule senere, eller det er faktisk en del senere. Lige nu der er klokken 7:30. Okay, den var sådan 12 sidste gang, jeg kaldte på eller sådan noget. Men det er fordi, vi har kørt rigtig lang tid i dag. Og så er vi endelig kommet til Orlando nu. Og lige nu der er vi i sådan et outlet, hvor tingene er billigere og sådan noget. Jeg har lige fucking købt 6 BH'er i Victoria's Secret for fucking $60. Det er 400 kroner eller sådan noget. Det er mega billigt, fordi i går der købte jeg 4 BH'er i Victoria's Secret for 350 kroner stykket. Og så fandt jeg dem her, hvor jeg fik sådan 6 for 400. Yay. Cool og fedt, mand. Og ikke, det er ikke fordi, det er sådan noget andet tutorial eller sådan noget. De er totalt ligesom, det er bare sådan noget outlet halløj. Update på Julianes task. Den er fundet på en af de steder, vi spiste i går, som vi faktisk havde kørt hen til for at tjekke, om den var der. Men det svarede de ikke, eller de sagde, at de havde ikke fundet. Det havde de så alligevel, så den var der. Og hvad der ellers sket? Er der sket mere? Det tror jeg ikke, der er. Vi har kørt i 4 timer for at komme hertil eller sådan noget. Så der er ikke helt meget. Vi er ret trætte, og jeg tror sådan, at vi skal have noget at spise nu. Der sidder jeg sådan på sådan en gulv og venter på, at vi kan komme hjem til det der hotel, vi skal være på. Og i morgen, der skal vi Universal, og det tror jeg også, jeg kommer til at filme. Så
That's it. I'm pretty tired.